Ja. Det må du ikke sige, for så stopper den sikkert. Stop. Nej! Men prøv lige at tage billeder af mig igen. Prøv at tage billeder af mig. Ja. Bare så du kan få det der med. Må jeg se nogle af dem? Ja, det er mig bare efter. Hvad? Ja, det tror jeg. Jeg tror ikke, det kan... Jeg tror, det bliver helt gennemløst nu. Jeg tror, for der er også vandløb her, så det kan godt glide. Jeg tror bare, du bliver helt våd. Nej, ikke rigtigt. Det var ikke gode billeder, men det så fedt ud. Vi går derop.
gode billeder, eller hvad sagde du? Ja, det så bare lidt mærkeligt ud, for det var på lang afstand. Fedt nok. Hvor fanden? Hvorfor gik I op hen der? Der. Hvor gik I op? Ja, Over til din venstre. morgenskroppen. Ja. Så rundt om der, ja. Skal vi sætte os op på stenene? Bare normalt. Skal vi bolle herude? Ja, det er det, jeg godt sige. Så er bilen bare helt dernede. Ja. Jeg synes bare, det ligner Stald til Løsskov. Det er Kobæk Strand, der er her. Simon, så har vi Kobæk Strand. Så vil de gå igennem Slagelse Løsskov. her. Så starte igennem. Bilsø skov. Vi står nede i Hvad siger I til, at vi kommer helt derop? Det er jo egentlig meget kedeligt, det her. Hvad siger I til, at vi kommer op til sneen? Skal vi? Skal vi prøve? Vi skal ikke lave det. Skal vi ikke bare gå den der vej? Kom. Jeg er klar. Det er fandme også. Det er både vand og snack her. Jeg går ikke med net. Det er hvad for noget? Net, ja. Det får vi ikke brug for overhovedet. Så må ingen af os falde. Ja, vi
kunne være fedt med sådan en vandrestav. Ja, sådan dyk. Det skal godt stenene her. Der er lort her. Skal vi smage på mig og se, hvilke dyr det var? Ja, men det ligner lidt et menneskelort. Det starter helt deroppe. Skal vi bare følge den? Det er hele vejen op. Skal vi følge den hele vejen? Ja, vi skal ikke bare gå her. Det ligner, der er en lige vej her. Det gider vi ikke. Vi kan bare følge vandfaldet. Den skal ikke noget. Prøv at se, du kan se, at computeren ligger oppe deroppe. Jeg ved ikke, om det er for træet, vi skal prøve. Allerede sne her. Sne? Sygt nok. Ej, det her det føles som sådan et spil. Nej, det er alt for fedt. Det er lidt bedre der faktisk. Hvad gør vi det her? Ja. Hvad for noget? Ja. Går vi igennem skoven, eller skal vi? Det er ikke bedre at komme til vandfaldet. Okay. Jeg skal være ganske så varmt. Ja. Tak for det. Wow. Ej. Går vi over her? Det er jo lort. Der er mange dyr. Hvad fanden er det for en dyr, det der? Kæmpe lort, det der. Ja. Er det en bjørn eller sådan noget? Jeg tror ikke, jeg er bjørn her. Det er et menneske, der er købt i bjørn.
Den vipper ikke, den der. Den kan ikke komme ind i den. Wow. Den er simpelthen glat. Kan vi ikke op lige her? Han var stablet sten der. Sygt nok. Sygt nok, vi kan se noget dyr endnu. Jo, der var en fugl. Hvad? Jeg så lige en solsorte eller noget. Ja, den er det. Den begynder at tage forbi. Ja, sygt nok. Det kommer ned op fra bjerget. Ja, det tror jeg også. Nu er der en fjerdedel. Tror du? Ja. Bier. Jeg håber, det ikke tager sådan 4 timer at komme op til toppen. Ja, der kommer form der. Ja. Fuck, vi skulle have haft et telt med så. Nu må vi bare tage ind. Lige tjek på mobilen, hvad det er lovet. Om de hvad? Om det lover uvejr. Nå. Var det ikke det, der siger det i dag? Jo, Stormvarsel. præcis. Moderat vind. Ikke andet? Moderat vind og snevejr. Snevejr, det er det, vi søger. Men det var det, jeg ved ikke, Der er allerede til sten. Ja. moderat vind. Lige der, hvor vi kan lave en slipper. Ja. Ja, på toppen. Ja, sådan nogle huller der, ikke? Jeg vil lige have fået noget. Så jeg sådan, er der slanger i her? Jeg skulle til at sige Norge, men det her det er ikke rigtig Norge. Damn. Så er det bare igennem. Nå, det er nemmere at gå der. Der er lidt sådan. Det er fandme svært, at jeg ikke gik med jeans her. Så ser det ud over. Vi skal også ud og nyde. Okay. Det er nemmere at gå op på den ryg derfra. Helt ude til Station Gate. Nej, jeg tror vi har set det der. Vi kan bare fortsætte. Der er med til der lort her. Endnu mere her, det er bare kædelort. Eller hvad det foregår. Nej, for de får de der små runder, er det ikke? Eller er det ikke? Eller... Det er mange, det der første, der sagde, at det var lidt sådan en bunker. Så det der vil jeg ikke være. Skulle du ikke? Er der noget Der vand var her? vand. Ja, der er lige vildt. Øj, der var også meget her. Jeg tror alt det har været vandløb, måske. Jeg tror ikke, vi kan gå der, nej. Jeg tror vi kommer lidt off path, ellers så skal vi bare derom. Så skal vi gå langs med sten derhen for at få at komme over. Ja, men hvordan? Der er vand her. Gå ind til højre. Der er vand over det hele. Ja. Jeg tror vi går lidt forkert. Ellers, jeg tror ikke der. Alligevel. Hvad?
Ja, skal vi tilbage der? Eller hvad? Ja, jeg tror det er det. Der Det er helt sol på der. Øst. Det er fuldstændig rødt. Ja. Det er så det første lille stykke skole, der var her. Det er bare igennem. Jeg skal bare ikke miste mine briller. Så på den. 30 på den var der ikke flere. Jeg vil kære, hvis du lige på Jeg tror, det er jo ikke det godt, medmindre det rammer mig lige i øjet, så kan jeg bare tage briller på faktisk. Der er nogen, der ikke har blevet helt med. Det eneste sted, jeg kan nå på min næse, så rammer det der. Jeg kan bare ikke se, at det dukker mine briller, det her. Så vi tager her. Hvad slet? Hvad hvis vi prøver at gå til højre? Jeg tror, så er vi nået forbi vandløbet. Hvis vi går den vej. Jeg tror, det er det her hele vejen om. Jeg begynder at få gren i skoen. Det er skidt, det her. Tror I, der er noget her åbent? Prøv. Det er jo det mest sikkert til dig. Det er måske lidt svært. Vi skal bare gå der, hvor jeg kunne se en lige sti. Jeg tror, det er lidt længere til venstre. Det er til venstre. Så er det bare et vandløb, der er derfra. Ja. Jeg tror bare, det handler om at gå. Ej, der var den der. Så er det sådan en knæde med. Kraven ved, der er mad snart. Den har øjnene på øjet. På den. Der. Ah. Når vi skal ned igen, så tager vi den altså derhenne. Hvis vi kommer ned igen. Bare lige siden jeg var ude og gå sådan her i skoven. Jeg har aldrig nogensinde gjort det her før. Ej, det er lige så voldsomt, men det er Det er et lille vandløb.
Øj. Det er under jorden. Det er under de her sten her. Det er over, man kan ikke. Skal vi gå den her vej op? Okay. Det er fint. Ja, der er mange træer igen. Jeg tror, det er det. Jeg tror, vi er halvvejs nu. Ja. Tror jeg. Problemet er, at det bliver bare meget stejlt, når vi kommer op til sne. Ja, vi kan prøve jo. Ja. Hvis det bliver meget stejlt, så tænker vi, nej. Sygt nej. Vi har kun gået i en halv time. Og det har nok gjort dig meget koldt, det der. Det er nok meget godt, du lige dodgede. Skal vi gå op der, eller hvad? Men endelig kan jeg Sådan er det godt. Ad. Shit, lige pas på den her gren her. Jo. Pas på. Lige komme med den her. Så her. Jeg tror, den her gren er lidt hård. Ja, meget godt starten af det. Ja, i mørket. Vi forsvinder. Der er vandløb her også, pas på. Ja, pas på. Det står lige her. Nej, jeg så på skrevet. Jeg prøver at se, hvad der er den bedste løsning. Pas på, vi skal over det her vand her. Den er ikke gået i stykker heroppe, vel? Den er ikke gået i stykker ovenpå, vel? Godt. Jeg føler bare, at jeg vil mange træer med den. Ja. Vi kan tælle allerede. Fuck man. Vi skal sgu til toppen. Der er også lort. Jeg tror, vi kommer forbi det værste af træerne her om lidt. Vi gør det? Det flyver nok, ikke? Ja. Jeg ved ikke, man kan komme til højre. Ud mod den herhenne. Vi gør det? Jeg ved ikke, om det er muligt. Det er også, hvor der er noget vand her. Det er måske nemmere at gå den vej. Ind igennem her. Ja. Ja, det... Det er også, der er noget vand her.
papir. Heldigvis er det åbent. Det er jo også som vi kan starte på en menneske. Er det så? Skolen er derhen. Ja, så er der skal vi ikke få tæt på, men det er vist, man er. Der er også en vej, der er lyst med det. Jeg tror næsten, det er nemmere den vej. Tror du det med båden kommer lige hernede? Og så er ikke bare lige, vi kan hoppe over med. Nå, den er derovre. Ja, floden er helt Eller er derhen. der to? Det ligner, der også går noget lige her. Ja, der er også vand her. Ja, står lidt i det. Det ligner bare, at man kan gå sådan til højre, og så i hvert fald op. Til venstre, ikke? I stedet for derhen til. Jeg tror sgu, det Nå, bliver ja, til noget af venstre, mission ja. at komme hele vejen op, men Ja, det det bliver noget af mission at komme hele vejen op. tror jeg. Så skulle man helt derhen, og så op faktisk. Jeg tror ikke, at den er fin her. Jeg er lige nede i det crack. Jo, måske. Bare gå. Det tror jeg. Ja, skal vi gå lidt til højre, så til venstre? Der er meget vand lige her. Ja. Så går med de der trappe. Wow. Så er det langt ned der. Ej, der er meget vand. Det er godt, mine sokker er begyndt at blive våde. Der er meget vand her. Ui. Jeg tror, vi står i et vandfald lige nu. Det er vand over der. Fuck. Der er lidt sne vand over der. Det er nok plads her. Lige Så vi kommer ud der på sneen. der er det der også, der. Ej, jeg tror, det her det er et helt vandløb. Der er vand lige her. Der er også kæde. Du får på kæde lige her. Gør jeg? Prøv at kigge. Fint nok. Eller på. Er det noget? Det er på. Det er nok lukket. Vi kan starte den her. Fuck, man. Ja, jeg tror. Hvad for noget? Hvad er der med dem? De går og kender vores venner. Ja. Der er der ikke så godt. Wow. Nej, nej. Min sokker bliver meget våd nu. Ja. Der er ren vand der. Fuck. Skal vi gå over stenen? Ja. Jeg kan bare ikke se hvor. Vi kan bare gå længere op og så over. Lige Lige bygning.
Nu må jeg prøve din væk. Jeg stå på den her, det ved jeg bare ikke. Du kan ikke stå på det der glasflæk eller? Det tør jeg bare ikke. Du må bare være sådan en fod. Jeg kan lige holde på det. Hør det. Jeg har også træerne her. Det må der være her. Nej, man kan godt. Ja. Jeg holder bare til det her træ her. Har det, ja, træet der. Jeg tjekker bare lige med det. Har du Benjamin? Der er alligevel et stort plateau derovre. Der er også vi Ja, faktisk. lidt den vej. 36 minutter. Er det så lang tid, vi skal? Ja. Hvor lang tid? 36 minutter. Ja, det var da hurtigt, hva'? Ja. Og vi er faktisk ret højt også. Oj. Er du med? Ja, der er nogle af de der buske, der bare er meget hule. Det skider egentlig. Der er lige vandløb her, så er det herovre. Jeg tænker, er det den der vej op? Kan vi gå op i det der? Ja, lige. Det ligner, det ligner, at der går sådan en vej, så lader mig. Ja, men hvor så det stejlt det der? Skal vi prøve at kigge her? Jeg vil fat i buske og trække det. Øj, det var lidt meget træer det her. Man siger, vi går i kanten. Der er bare vandløb lige der. Nogen bliver varme og hoppe. Det er bare fordi der er læge, og fordi vi får varme med at køre. Ja. Ja, Tror jeg, kan vi komme op der? det tror jeg godt. Der er vand lige her. Lidt til venstre på det der bræt. Det er mindre mindre streg. Skal vi... Ja, men der er vand lige her, men man kan måske træde over det. Ja. Så her. Det var rent busk. Sne i oktober. Jeg tror, jeg bor nogen dernede. Ikke så langt. Ja, det skulle da ikke. I forhold til, hvis vi går hele vejen tilbage, ja. Halvanden times gågang eller sådan noget. Jeg tænker godt lige, der er ingen, der går det. Op her. Jeg tænker... Wow, pas på. Sneen er også glat. Ja, ja. Jeg har ikke nogen ekstra med, så vi har ikke video på vej ned.
Fuck, det er egentlig hårdt. Nej, det gør den sådan. Måske er der nogen, der sagde STOP. Rik. Jo, det filmer nu. Jeg har startet den igen. Jeg skal vi også gå til venstre. Der får vi tættere på der. Det ligner bare en vej, der går op til højre her. Okay. Bare lige sådan en gåring på øjnene. Bare den mindste ude på den hav. Det var et rudende. Prøv at tænke, hvis de alle sammen hænger sammen. Fuck, det var ren sten det her. Hvad har du? Damn. Fuck, det bliver hårdt at komme ned, mand. Hvad? Det bliver virkelig svært at komme ned. Jeg kom ned. Ja. Damn, nu ser det sygt ud. Prøv at se, hvor meget vi er gået. On top of the world, hey. Jeg tror bare, det kravle der. Hvad nu det godt med? Ja. Jeg kan se det her nu. Og det var meget godt. Wow. Hvordan fanden kom du op her? Okay, fuck, det bliver nøgen at komme ned. Ja. Jeg ved ikke, det gør, at vi skal gå allerede ned igen. Ja, det tror jeg også. Der er en nemmere sti derhen, tror jeg. Altså ned. Problemet er, at det bliver meget svært at kravle ned på den, hvor vi lige kommer op her. Hvis man kigger derhen, det ligner bare det. Ja. Det
Jeg ved ikke, om vi skal prøve at gå op og så kigge derhen. Ja, længere derhen. Jeg føler ikke, det er et godt sted at gå ned her. Ja, selvfølgelig. Gå videre her. Men det er også bare lige følelsen af, at nu er vi næsten på toppen. Så hvorfor stoppe? Ja, vi er jo. Ja. Vi må holde lige her. Ja, fandme også. Prøv at tænke på, at der hvor I går lige nu, så kan det være, at der er aldrig nogen mennesker, der har gået lige præcis samme sted før. Så vi se, jeg skrev det lidt der. Går I til højre eller venstre? Ja, jeg skal bare lige se, hvor man kan gå henne. Det er også det, jeg prøver lidt med. Jeg føler bare, at jeg glider, når jeg træder der. Fuck, det er sygt, mand. Hvordan fanden kommer jeg op her? Der kan jeg ikke. Hvordan fanden kommer jeg op her? Jeg kan bare ikke se jeres fodspor. Jeg tror, jeg går den anden vej end jer. Jamen, jeg glider også alle steder, jeg træder. Jeg kan ikke... Nej. Jeg dør. Jeg føler næsten bare, at sneen det er et godt sted at sætte af på. Wow.
Wow, det er dybt ned det her. Damn. Sidder du her? Wow. Gorilla. Stop me! Så er der mere vej. De skulle ikke stoppe. Vi skal derop. Vi skal derop. Så startede vi ind igen. Jeg er sikker på, at nogen er sikkert kommet ned. Jeg er sikker på, at vi tjekker herover, men også ved vandet. Selvom det kan godt være, der er vandfald, så kan vi ikke komme der. Skal vi ikke op der? Helt op. Kan vi ikke sætte os på det her? Her. Jeg tror du ikke. Åh, fuck. Vi har bål og sådan med. Og campet lige her. Ja, telt også. Ja, det tager på en tur sådan her. Canada eller sådan noget. Hvor vi så telt og sådan noget. Ja. Det kunne være crazy. Pause. Så fortsætter turen efter med nogle minutters pause. Vand og kiks. Jeg tror faktisk, jeg skal. Fuck man, jeg kan bare ikke. Skal vi? Det er sgu da nemt ud at komme op med her. Det skal også ned igen. Ja. Det kunne være sygt. Ja. Fanden er det der? Det var det, jeg sagde. Der er lunde heroppe. Det Jeg kan ikke høre, medmindre I råber. Ja, det blev så meget heroppe. Måske skal vi have bort, hvis det blæser mere og mere, jo højere op vi kommer. Hvis den kommer efter os, så er det den, der bliver til mad. Så. Jeg tror, det er her omkring ilden, det begynder at falde lidt. Jeg tror, det er her omkring ilden, begynder at falde lidt stille. Ja, ja. Ja, det er jo gradvist, så jeg tror allerede, der kommer lidt nu. Ja, skal vi komme op der? Hvad? Ja, det er nice. Der er lige en cave fra natten. Jo tættere vi ligger i varmere er det. Så brænder vi Benjamin som vores brænde. Oha. Nej, han varmer os bare. Han kan godt lide at holde om os.
Og også sådan her. Det må være vi kommer op til nogle bukke, det hvad jeg mener. Fint, vi spiser. Men det er de der, hvis de føler sig threatened, så løber de jo ind i os. Ja, vi skal bare ikke blive for tæt. Det er meget, meget... Så kommer vi lige op og kravler lige op på festen, og så står der et bus lige nu. Skal vi gøre længere op, eller? Eller her? Eller hvad? Lad os bare blive ved Danmark. Ja, det tror jeg også. Ja, til at beskytte os. Må den ikke også have stik heroppe? Skal vi fortsætte herom? Og så når vi kommer herop, så er der endnu mere. Det er det, jeg Skal vi tænker. også herop? Hvad er klokken overhovedet? Måske 4. Udover det her, Det tager cirka, skal vi sige, en time at gå ned. Ja, så tror Så inden vi, det bliver mørkt. jeg tror, vi skal tage noget af nu. det var hurtigt kæmpe. Det er gang, vi skynder. Og højsen, kan I komme op der? Ellers er der clean vej her. Så kommer vi op, så er det bare fokus op. Ja jo. Der bare bor en kasse. Det kan faktisk være kæmpe, vi lige kommer ind. Ja, I dør sgu da, de spiser os. Kan jeg se der? Der kan vi godt give det. Jeg tror, der er faldet gletsjer igennem. Ja, der er vand over her. Ja, det er godt lide. Der er vand, meget vand. Jo! Det er fucking Bigfoot, der er gået her. Så. Prøv at se det her. Prøv at se! Stor til. What? What the fuck? Tag lige lidt. Lad os se det. Skal der have min fod ved siden? Jeg tror altså, det er umuligt. Der er en stor mand heroppe. Og vi kan se, det er gået højere der, der skal op. Ja jo. Kom op den der.
toppen. Ja, hvis ikke vi kigger den vej. Ja. Emil! Sammen. Kom. Crazy. Det må være. Er du så for strøm? Mener du det? Ja. Nej, Men jeg står til billedet. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har taget billeder. så Simon. Ja. Vi skal være sikre på, at vi har fået det. Nej, jeg Så kan du tage billedet. Jamen, jeg tror, jeg har fået et par stykker. Er det fint, ikke? Nej, men jeg skal tage dem. Nej, jeg er for helvede, jeg er super. Du skal også lige rundt pisse. Det skal jeg. Jeg kan godt mærke det som billeder. Jeg ved ikke. Men jeg kunne ikke lade være med at blinke lidt. Jeg er jo ikke sol. Nej. Kan jeg få spurgt? Vi skal nedad nu. Fuck, man. Hvor vi går til højre eller venstre? Jeg ved det virkelig ikke. Eller skal vi gå ned der, hvor det lignede, at det var sådan nogenlunde? Jeg føler, vi skal gå ned der, hvor vi er kommet fra. Så er vi sådan cirka her. Ja. Jeg synes bare, det lignede. Det var... De andre veje. Venstre og højre. Ja, det burde være til bare at gå ned. Det skal du bare passe på med. Nej, jeg oplever bare, når vi kommer ned til bilen.
hopper lige her og ned i sneen og sti. Hva? Skal jeg gøre det? Hvad for noget? Lige hop. Prøv. Du kom. Skal jeg gøre det? Ja, kom. Skal vi? Ja, man kan ikke, man stopper bare. Kan man ikke? Nej, man stopper bare. Ja, måske kan du, hvis du vejer den indre. Jeg fik det på video, bare lander lige foran mig. Det virker ikke. Ja, man... Oj, det er dybt. Åh, Wow! fuck. Wow! Du går som om du er sådan en Slenderman eller sådan noget. Jeg så du ikke venter. Jeg Og min ankles nu. De er kolde. har også min der. Hvad er det der? This snow is breaking my ankles like an Indian player. Indian. Brækker mine ankler. Ej, og så kommer de der skide træer, mand. For helvede. Der er sådan måske 100.000 træer i Island, og de er bare alle sammen her. Der hvor vi har valgt at gå. Ja, mand. Nej, altså et eller andet. Nå. Ja, jeg tror også, de gemmer sig for kulden lige nu. Men problemet er lige der er der jo, Nej. ja, der er der sten lige ned. Jamen jeg tror, at vi går til venstre, der hvor vi kom fra. Nej, vent, der er medvind, vent. Wow! For jeg er afrikaner. Så kan man få noget af det her lort af. 12%. Så skal vi se om jeg... Slap lidt af. Det er fandme bestedet bjerg. Det kan noget. Men, og det sejste er, at det er unmarked, og det var ikke engang en rute det her. Vi så bare et bjerg, så gik vi op ad det. Kom af! Der er frosset vand her.
Lidt mere til højre. Ja. Lidt hårdere. Ja, han er venlig imod mig. Nå. Ja, jeg vil dø. Er sneen kold her? Nej, køn. Nå. Lugter af lys her. Der er også kig. Så der... Jeg tror det bliver mørkt. Ellers er det bare skyerne, der er drevet væk. Men der er også lidt is her der. Jeg tror bare det er skyerne, der er drevet væk. Jo, jeg tror vi så, altså vi var lige så højt op som de der var, når vi var der. Nå. Der er meget her. Alting er et vandløb på Island. Alting er et vandløb på Island. Jamen det er der, hvor foran. Wow. Knækket sten. Det er sikkert ham der Bigfoot, der har siddet der. Bigfoot. Det er den bedste følelse ved sådan noget her, det er. Ja, at være overlevet. Det giver adrenaline kick. Ja, det er som jeg så en meme. Formel 1 i 50'erne versus i dag. Der er det sådan noget, du må ikke køre 15 cm ud fra banen, og hvis du kører i din teammate, så får du penalty dit dat. Men i 50'erne, så var det bare survive, optional. Damn, det der, det ser meget stejlt ud. Er vi gået op i det der? Jeg tænker at gå ned og kigge. Vi kommer ikke ned igen. Der er floden dernede, vi er sgu da komme op herhen. Eller tæt på. Skal vi lige? Hvordan? Superhuman. Pas på, der ligner der nogle revner under stenene. Det var noget krav sådan her. Det er faktisk smart det der, fordi det er lower center of gravity. Lower center of gravity. Nej, vi gik ikke op her. Jamen, du ved bare ikke, hvor det næste trin er. Jeg prøver bare at se det fra siden. Men hvorfor går der noget der, Simon? Du kan gå ned her. Wow, det var ikke